It's your international video. Peace. Yo, alle sammen, der har man her, og jeg har noget meget vigtigt, jeg vil fortælle jer om den her kanal. Jeg har lige nu annonceret, at jeg har udgivet over 20 shoutout videoer. Jeg har gjort dem offentlige. Jeg har lavet over 20 shoutouts, som jeg har gjort skjult før i tiden, fordi af den her simple grund. Jeg vil gerne have, at I udviklede jer. Jeg vil gerne have, at I prøvede på at udvikle jer noget mere. Jeg har givet jer chancen nu, og nu gælder det. Nu gælder det for jer, så jeg har givet shoutouts ud til, at I gør noget. I gør noget for sagen. I laver en indsats. I gør en indsats. I gør noget ordentligt. Gør noget unikt. Gør noget, som får folk til at kunne se jer. Jeg har lige nu udgivet den. Og jeg beklager, hvis det sikkert har spammet jeres abonnentboks. Men jeg vil anbefale, at I tjekker dem alle sammen ud. Og hvis der er nogen af dem, som der måske har spildt din tid på, så beklager jeg. Det her, det er et eksperiment, jeg er i gang med nu, som jeg håber kan få det danske community til at gro, få inspireret folk til at kunne lave flere videoer. Og unikke videoer. Altså ikke bare Minecraft-videoer, altså jeg snakker om unikke videoer, som er sjove at se, som er gode og ligesom kan abonnere til, som er værd at se, som kan deles rundt på til andre folk, uanset om det er via Facebook, Twitter eller andre steder. Så håber jeg virkelig, at I vil tage godt imod den her. Og hvis det har spammet jeres abonnentboks, eller har gjort et eller andet ondt mod jer, så beklager jeg. Det var ikke intentionen, og jeg håber virkelig, at I vil fortsætte med at se mine videoer på min kanal. Det her er en eksperiment, og jeg vil efter måske nogle dage eller lidt længere, måske en halv uge eller sådan noget, prøve på, eller så vil jeg ligesom fjerne dem, eller gøre dem skjult igen. I kan stadig godt linke til dem. Jeg har gjort dem skjult nu, men I kan stadig linke de videoer, jeg har lavet, de shoutout videoer til hinanden. Så håber jeg i hvert fald, at I kunne bruge de her shoutout ud til noget. Jeg vil stadigvæk fortsætte med at lave shoutouts, men fra nu af vil jeg kun lave shoutouts til personer, som er værd at se. Som er værd at kunne blive genkendt. Altså, se på de store YouTuber. Hvad er det, de har til fælles? De laver noget underholdende. De laver noget, som folk synes er sjovt. Brian from Denmark. Han kommer med de her sjove kommentarer. Han laver nogle videoer, hvor det er sjovt at se på. Han laver nogle skøre ting måske. Det gør Spørg Kasper også. Det gør Robin Kaja også. Robin Kaja, han og Robin Samse generelt. De laver nogle gameplay-videoer, som er måske hyggelige, men der er nogle af dem, der godt kan lide dem, fordi der sker nogle sjove ting i dem. Og der er også Spørg Kasper. Han laver generelt mærkelige videoer, som er sjovt at dele ud. Det er nogle unikke videoer. Og nu er det op til jer derude at tænke unikt. I skal tænke på, hvad er det folk, der synes, der er sjovt. Spørg dine venner. Spørg hvem som helst. Spørg, hvad er det, du synes, der er sjovt. Så vil jeg lave en video på det. Jeg har set også nogle bare almindelige videoer, hvor de for eksempel lavede vlog videoer. Altså for eksempel Stupidogårds. Han har lavet nogle sjove videoer. Og derfor, og han laver sjovt videolog, hvor han ligesom snakker på en eller anden mærkelig måde. Og jeg ved ikke, hvordan han gør det, men uanset hvad, så er det i hvert fald, at den måde, hans video er på, de er sjove at se på for folk. Og det er derfor, jeg gerne vil have, at I prøver på, at i det mindste, at sørge for, at I er unikke. Men lad mig sige en ting til jer. I skal ikke gå efter at blive anerkendt. I skal ikke gå efter at få abonnenter eller seere. I skal gå efter at have det sjovt. Når I har det sjovt, så er 1000 milliarder % sikker på, at andre også har det sjovt. Men hvis I gerne vil have en målgruppe, som er børn, så skal det være noget, der hele tiden er hurtigt. Sådan bom, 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 hele tiden er sjovt. Bum, bum, bum. Hele tiden. Hvis det er for eksempel teenager, så kunne det være, jeg ved ikke, et eller andet gyservideo, jeg ved det ikke, Twilight, I don't know, men et eller andet, som appellerer til teenager. Hvad er det, teenager gerne vil se? Porno? I don't know, hvad fanden er det, siger. Men uanset hvad, så er det, at vi skal sørge for at appellere til en gruppe. Vi kan også selvfølgelig appellere til alle. Der er nogle, men jeg vil regne med, at det er flest børn og unge, som ser YouTube-videoer. Så er det nok dem, vi skal appellere til, men det her, det er det eneste, jeg kan gøre nu. Jeg kan ikke gøre mere. Jeg kan ikke hjælpe jer mere til jer, som er underdog YouTuber, som ikke har så mange subscribers. Som gerne vil blive set noget mere. Jeg kan ikke hjælpe jer mere. Jeg har gjort mit del nu.
nu er det jeres tur. Så håber jeg i hvert fald, at I kunne bruge min hjælp til noget som helst. Og igen, for sidste gang, beklager, hvis det har spammet jeres abonnentboks. Og jeg lover, at det nok skal blive fjernet igen. Altså, jeg gør alle videoerne skjult igen, efter nogle dage, eller måske en uge. Det finder jeg ud af, hvor populært det er, det bliver. Men uanset hvad, så er det, at I altid, forever, vil komme til at kunne linke til dem. Så længe I har linket, og det vil også komme på min kanal. Det vil også ligge på min forside på min kanal, hvor der vil være playlisten over alle de shoutouts, jeg har givet. Så, håber jeg, at I får en rigtig god dag, og at I får en rigtig god succes med YouTube. Eller får det i det mindste sjovt med at lave videoer på YouTube. Så ses vi næste gang. Til næste gang.